YouTube. Tusind. I dag skal vi åbne den her pakke fra Temu. Og det er min. Nu kan jeg lige gå ned på YouTube. Ja, så det her det er en lejerfilm. Ja. Det er ikke min adresse. Nej. Shit. Det er vi selv, det her, det er for Temu. Der er rigtig mange ting, så lad os bare komme i gang. Nej, du tog et fedt med den. Okay, jeg tænker, vi lukker øjnene, og så tager vi bare sådan ting op. Du kan gøre det. Det er også det, der er rigtig mange ting. Jo, bare tag eller hvad. Okay. 3, 2, 1. Hvad er det? Okay, det er sådan en strikketing. Nej, det er faktisk, jeg prøver at åbne. Må jeg godt tage en ting bagefter? Ja, skal jeg lige åbne. Nå, den har bare sagt, den er bare åben hele tiden. Okay. Nå, det er sådan en til... Ej, hvad sejt. Prøv lige. Sådan en, der hænger her, ikke? Her og her. Og så kan du sidde i den. Nej, så kan jeg putte alle mine bamser ned i den. Ej, hvor snyd. Jeg har ønsket mig sådan en. Må jeg godt tage en ting? Det var den første ting. Yes. Ej, jeg tror faktisk, jeg vil bruge den her. Det er en god idé. Må jeg godt tage noget? Ja. Tøj. Der står fashion. Ja, de der poser, de er så gode. Ja, der står... Til når man skal på ferie. Ja, og sådan til at pakke sin kuffert. Puh, han stiger. Ej, hvor er den flot. Det er min USA-trøje. Pænt. Den skal jeg helt klart gå i skolen, er det ikke enig? Og det var en anden ting, så den har vi også godt brugt. Er det så for mig? Jeg tror, jeg tager den her. Den her skal vi ikke bruge. Den skal vi ikke bruge. Må jeg ikke sidde på den? Nej. Please. Nej. Og vi laver sådan en video over hele dagen i dag. Ja, vi glemmer lige at sige noget hurtigt. Og husk lige, hvis I er nye på min kanal, så husk at like og subscribe. Hvis I subscriber, så får I abonner. Og så tryk på klokken, så får I en notifikation hver gang, at jeg sender en ny video ud. Og det gør jeg det er lidt forskelligt nogle gange, men jeg hedder på Snapchat her. Og på Instagram her. Og på YouTube her, hvis I kan se. Nå jo, I kan jo godt se det. Nå. Så lad os bare komme i gang. Den første, der er her, det er en random park. Og pas på, det gør styre det derinde. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Ej, pas lige på dine fingre. Skal jeg gøre det? Du er lille. Jeg er ældre end dig. Men du er meget lavere end mig. Hvad er det? Jeg kan ikke engang huske noget af det. Kan du ikke? Sagde du ikke, den ville komme i august? Jo, det er også august i dag. Nej, det er Den 1. august, der skal... Nej, det er ikke den 1. august, det er den 2. april. Ej, må jeg ikke vise den? Eller det er den her. Den skal vende sammen. Og så kan man sådan lægge ting i, og så er det sådan nogle små skuffer. Ej, hvor er det cute. Okay, det var en anden ting. Altså bare... Okay. Den der bruger jeg helt klart. Er alle tingene til dig? Ja. Jeg stiller mig lige her, så jeg kan vise den. Det ser meget stort ud i forhold til størrelsen. Så den her vi kan Der står G8. Jeg tror også, at den er meget stor, for du er jo meget lille. Og det sætter mig. Jeg kan se, hvad det er negle.
Jeg har købt negle, og jeg skal bruge dem i dag. Det kan jeg faktisk ikke. Prøv at jeg går til gymnastik. Så du skal ikke til gymnastik i dag? Du skal ikke have dem på til gymnastik. Nej, men jeg overvejer. Nej, det var en... Ja, det var den 5. ting. Så er der. Så nogle gange, jeg skal bare gå til... Nej, den er til sidst. Det var bare lige min læse, hvor der kom. Hvad er det? Nå, det er sådan noget. Det er sådan noget. Så hvorfor tager jeg hele tiden tøj egentlig? Stiller mig lige op igen. Og den her vil jeg bruge. Og den her vil jeg bruge. Ja, det er sådan en. Det er min yndlingsseng. Den her passer faktisk meget godt til mig. Ja. I kender godt det her mærke, ikke? Det er ikke et mærke. Det var den 6. 6. ting. Ja, 6. ting. Den Så nu er det mig. Vi har den her. Er I klar? Så nu er det mig 3, 2, 1. Au! Så lad os prøve at åbne. Ja, undskyld for baggrundslyden. Ja, og vi er hjemme hos mig. Jeg tror faktisk, det er et billede. Ej, er det? Tror jeg. Skal du se? Det er en 700 ting. Skal du se? Ej! Nej, hvor Den her, det her billede har jeg, og så har jeg den anden i. Ej, hvor er det sødt. Det er lavet af læder. Og så har jeg sådan her hjerte, sådan. Den her. Så er sådan en pæn en. Og så har jeg også et hjerte. Skriv lige i kommentaren, du ved, hvad I bedst kan, hvad for en af dem I bedst kan lide. Jeg kan nok bedst lide. Der er hjertet, så er der den der uden rigtig noget. Eller sådan, ja. Var mega pænt, og så nu vil jeg lade være med at krølle. Og så er der den her, som der er min yndlings. Hvad for en kan du bedst lide? Jeg kan blive med det. Okay, så er det dig. Wow, sig mig på. Du kigger. Det her, det er noget tøj. Igen en bag, du kan bruge. Wow, det var godt ramt. Ej, den er faktisk cute. Du kan bruge den, når du skal i Spanien. Det her, det er faktisk en t-shirt, som jeg har ønsket mig rigtig lang tid. Som der er en blomst med. Jeg synes nu bare. Det er bare til den store pakke, dude. Nej, det er os begge to, der skal tænde. Så nu er det mig. Og mit øje. Jeg har den her. I må se min adresse. Den her. Der står sgu da ikke din adresse på. Det er ikke din adresse. Okay, der, jeg har sådan her. Så skide hurtigt. Ej, pas nu på, at du ikke rammer det. Det går ikke. 2 sekunder. Det er sådan noget til neglene. Jo, det er. Hvad er det? Så. Jo, det er der. Jeg læser lige. Jo, der står negle. Og det er sådan noget til negle, hvor min negle kan vokse. Ja, det er for, du får længere negle, står der på den. Ja. Altså, det smager mega dårligt, tror jeg. Er det mig? Jeg har kun taget tøj. Det ligner sådan noget til nytår. Det her, det ligner ikke din stil. Det kan være alt med. Det er godt nok noget mærkeligt. Ej, Milia. Det her, det er jo... Jeg tænker, det her, det er...
foran. Melia, det her det er jo slet ikke din stil. Prøv at se, hvor stretchy den er. Kan du lide den? Ja, jeg synes, den er fin. Det er den også, men jeg synes bare ikke, det er så meget din stil. Mor! Mor! Se! Der er engang mor! Prøv at se! Kig, mor! Hvad? Den går over til trappen. Jeg viser den her. Den er også virkelig... Prøv at se. Nej, jeg kan vise den. Den er mega for stor til mig. Melia, du kommer til at svømme i den. Lige meget. Nu er det mig. Nej, det er mig. Nej, du har... Nu er det dig. Okay. Nej, det er så snudt. Okay, jeg har en eyelash. Den her finger. Den åbner man. Det er sygt fedt. Det er sådan, de kan vokse længere. Se, det er mindre, og så bliver den til sådan noget. Jeg tror, at det er fake. Nej. Nå, det er en serum. Som der gør dem længere. Og det er bare den her klipper. Yes. Den så bare. Ja, men jeg kan jo ikke undgå at se det. Jeg har kigget på den her, da du kiggede derovre. Det her, det er sindssygt. Det er så snød. Det er sådan nogle, man sætter uden på sit kamera. Ja. Det er bare noget. Det er til sådan at vaske. Må jeg ikke lige vise det bedre? Skal jeg putte den på? Ja, det kan du godt. Så det er sådan en glimmer, der er rundt om ens kamera. Jeg kunne ikke så meget procent. Så jeg skal lige rense min. Nej, ikke godt nok. Så er det bare lidt med et om. Og det... Nu står det. Ja, Der. Og skal for at vi lige gør det her. Hun er virkelig helt travlt med noget andet. Og her er det sådan en her lille papir. kom nu på så. Er det godt? Ja. Det er meningen. Ja. Og jeg vasker bare den hele. Men du får 3 minutter til at blive vasket. Den der. Den har jeg gerne beholdt. Det gør det dernede. Brug saksen. Der er det. Ej, prøv at se, den kopper den er helt. Jeg bliver altså lige nødt til at klippe den her. Man kunne ikke åbne den på andre måder, Melia. I'm sorry. Fint. Og hvis du har... Det er sådan en tør en. Vil I det hele den her, du skal sætte på? Nej. Nu får den kaldt vej. Ikke lige nu. Men nu har jeg åbnet den. Nu klister den allerede. Men det er hele den her, du skal sætte på. Fjern dit hoved. Ja, men du skal sætte den hele på. Er det sådan her mig? Ja.
Du kigger bare, hvis jeg har gjort det. Rigtigt. Au. Ja, er det ikke pænt? Jeg vil prøve at vise det til kameraet. Men det var sådan en hel ting, man skulle putte på. Men ja. Nu kan du tage... Der er 2 ting tilbage. 3 ting, for vi tager den her sammen, ikke? Tager den store sammen. Ja. Jeg er bare mega glad for den. Og nej, jeg vidste, de ville komme omkring. Du ved godt, det er ikke den 1. august. Den anden. Og den kom i går. Det er ikke den 1. august. Det er den anden i dag. Nej, det er den 2. april. Det er august om 4 måneder. Nej. Så kommer du. Det er lidt lige meget, hvad der skete her. Ja, det ser sådan her ser ud, og vi skal snakke. Så er det mig. Ja. Jo. Så er det nu. Sådan her virkelig en bog, jeg kan skrive alle mine ting i. En dagbog. En dagbog, ja. Og først er kommet. Ej, den her skal jeg helt klart have med i skole. Skal jeg ikke det? Nej. Hvorfor? Du må ikke have den der med i skole. Hvorfor? Det tror jeg altså ikke, du må. Lige meget. Så gør det. Så er det bare. Okay, der er en af de her 2 ting, du kan. Min øreringe. Skal du prøve dem? Au, ja. Det er kom ud. Her. Jeg har sådan nogle her mini i. Ja, den her i. Det er faktisk min, jeg har givet hende. Som er fulde med blomster. Jeg har sådan nogle her. Må jeg lige vise en? Jeg ved ikke rigtig, hvordan man gør. Jeg ved det godt. Prøv at se. Du skal have den her igennem øret. Den her skal du have igennem øret, og så skal du sætte den i her. Det ligner sådan nogle små håndtasker. Nå, jeg kan lige vise, hvad det her er imens. Det fik vi jo aldrig gjort på saksen. Nå. Hvad? Nå! Det er fra Professional Makeup. Det er sådan, ligesom en mascara. Og så sådan, gør du sådan her, Minia. Det er ligesom en mascara, se. Og så gør du sådan her på dine øjne. Kan jeg prøve? Ja, og så bliver de længere af det, når der er jo gået noget tid, selvfølgelig. Hvis I spørger, hvor jeg er lige nu, så står jeg på hænder. Og det tager en lige kommer i dit øje, selvfølgelig. If I beat the pussy up, if she can tell me. Bagefter kan vi. Men vi skal også. Kan vi godt starte med at gå ud på legepladsen derefter? Nej, på din airtrack. Nu er jeg lige på den, du kan godt se det. Så, det er jo ikke meningen, man skal kunne se det. Din tur til at tage den anden sidste ting. Jeg tror altså, jeg tager den med i skole. Hvorfor? Den der. Hvorfor skulle du dog have den med i skole? Nej. Eller. Ved du. Det er lige meget. Lad os se. Det er jo din udsagefortæl. Det er lidt længere. Er det så længere? En lille smule. Ja, en lille bitte smule. Hvad, det går godt nok hurtigt. Jeg kan putte på den ting. Nej, hvor man gør sådan. Nej. Er det? Mm. Nå, det er sådan nogle der. Det er sådan nogle diamanter. Nej. Kom.
ja, det var det, jeg sagde. De der diamanter. Bro, du behøver egentlig ikke at gå der. Du kunne bare have isen her. Jamen, hun har det på ens hår. Det er ikke så langt der. Jo, det er. Nej, Bare en anden farve. det er ikke det samme. Det er bare... Og kom til at se det her. Jeg tænker faktisk ikke, at jeg bruger dem nu. På grund af det. Nu er tid til en kæmpe kasse. Det er bare åbne den, du. Nej. Yes, jeg gør det. For det er jo min park. Jeg vil ikke gøre det. Milea, lagde du ikke den her tilbage? Hvad? Lagde du den ikke tilbage? Er det din? Ja. Nå, jeg troede, det var den her. Skøjten, som du havde bare sådan en løs havde. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Det er sådan en kasse. Der var ikke så meget hype over det, føler jeg. Jeg vidste så det sådan noget. Hvad fanden er det? Jeg ved. Skal vi prøve? Ja. Jeg tror, man skal sætte dem i sådan her. Skal vi lige først se her? Nå, det er sådan et bord. Her er der jord. Er du sikker på, at den skal sidde sådan her? Ja, hvordan skulle de ellers sidde? Sonny, the woman. Sonny, the woman. I don't wanna go, to a boyfriend and I've been doing. And deep enough to, and I must love you. One day I'm gonna put the word in. So tell a boyfriend, yeah, I'm your boyfriend. Jeg ved ikke, hvad de der skal bruge til. Det er lige det. Dem behøver man sikkert ikke at bruge. Nå, så kan du sådan holde det sådan her. Det er jo meget smart, det her. Spider-Man! Ah, ja, rør. Den er syg mange rør, ikke? Jo, men den er også... Men jeg tror ikke, vi har nok rør. Jo. Så kan det være, at den her skal sådan her. Dummy, nej. Nej, det skal jeg ikke. Hvordan skal den så? Se, det er sådan en her. Sådan en kender alle. Det er sådan her. Put den her, ikke? Se. Og så tager hun den på. Og så prøv at se, men hvordan skal den her? Nej, det er fejl. Nej. Hvad er den? Ja, det er det. Og hvad er de her så til? Nå, det er til sådan her. Så kan du hænge små ting. Ja. Jeg viser den lige. Se, det er sådan en her. Prøv at vi lige har bygget sådan en vogn. Selv. Altså, vi er jo bare helt vanvittige. Og så er der dem her til sådan at... Ej, jeg tror også, at vi... Det på sådan her. Og så kan man sådan hænge små ting her. Damn. Jeg tror, vi skal gøre den en anden vej. Og selvfølgelig ikke, så sidder vi jo fast. Tror du ikke det?
Det er det bare her. Se, sådan her. Ja, det var det, faktisk. Det var faktisk det, jeg havde. Nå, nu skal jeg bare putte ting ned i den. Ikke nu. Kan vi ikke gå udenfor nu? Det er så godt vejr. Det er så den kan godt være. Please. Okay, ej! Klistermærker! Jeg får klistermærker på. Ja, der er bare sådan under. Nå, så er det sådan her, det er underbukser, her er det det, og så her er det det. No. Det er på kinesisk, hvis du forstår det. Det eneste, du kan sige på kinesisk, det er Bing Shilling. Og konnichiwa. Ni hao. Ja. Jeg tror, jeg ved ikke, om det er på... Min dreng skal helt klart være lyde. Kinesisk eller japansk. Nej, japansk, mener jeg. Damn. Sådan der. Oh, ej, sorry. Seriøst. Jeg elsker seriøst den her. Åh, har du dit hoved? Jeg kommer ikke til at putte tøj på, kan jeg godt sige. Jeg putter bare klistermærker på. Jeg putter bare klistermærker på Rainbow. Ja, det her. Det der. I don't know. Jeg kan godt svare sådan med det. Ja, det er lige meget. Jeg tror, at dine øjenvipper falder af den der ting. Der er bare sådan en øjenvipperhånd. Hvad så? Jeg har lige taget det væk. Det ligger her. Okay, hold da op. Nej, det var ikke. Jamen, der var et andet. Der var et øjenvipperhånd. Hold da, der er cool. What are they doing? Jeg kan lige gå med. Jeg har den nok med det, like that. Ew. Go, daddy, go. We back again at her. Go, daddy, go. Now baby til mamma, let's go. Yeah. Og min ankel. Har jeg forstået min ankel? Daddy, we back again at her. Men hvis vi ikke lige forstår, hvad det her er, så er det sådan nogle her, som man tager af, og så er det ligesom, man ser sådan nogle her. Ligesom dem. Det er bare, hvor det er sådan leopard-agtigt. Den stinker så meget til sådan en babys. Virkelig meget. Ikke. Jeg går det her underbukser. Og bro, de har lige hørt det. Ja, kom nu. Go, daddy. Milea! Milea, hun sidder lige der, venner. Nej. Det var længe, jeg skal lige have den her. Det var min fest. Det var det. Hvor er fest? Go, daddy, go. We best again at her. Go, daddy, go. The phone phone. We best again at her. Go, daddy, go. We best into my boy. Let's go. Yeah. Go, daddy, go. Ja, det har jeg heller ikke fundet. Milea,
Og jeg hedder Søren og Mette, der er inde. Det her, det er Søren, han er mega fed, og det her, det er Mette. Ja, Mette, hun er også skrevet. I skole! Vi ses. Dad og kom Mette. I skole. Nå, nu vil jeg bare gerne sige mange tak. Mange tak, fordi I har set med i den her video. Og altså sådan, om sådan noget 2 minutter, så laver jeg en ny video, eller jeg starter med at filme den, hvor at vi er udenfor og leger. Eller vi laver sådan nogle tricks, eller måske filmer vi sådan, når vi har lært tricksene. Og så viser vi. Oh shit. Men ja. Jamen, jeg vil gerne have dem med ud. Hvad siger du? Er det her shorts? Nå, men ja, tusind tak fordi I har set med. Og husk at se næste video. Hvad er det her?